Velkommen til jer alle sammen. Nu må vi se, hvor mange af jer, der når at komme med live, og ellers så er der jo rigtig mange af jer, der har meldt jer til, fordi I får det tilsendt bagefter, og begge dele er lige godt. Og I er velkomne til at tænde jeres videokamera, og ellers så, ligesom nogle af jer har gjort, sætte en avatar på, eller tage et billede af jer selv, og ellers så er I bare så velkomne til også at lytte med. Jeg vil gerne byde velkommen til det her webinar, som jeg holder sammen med tandplejer Tue Wu og Christian Haven fra Kurbox. Og vi vil rigtig gerne snakke om tandplejerens bedste hacks til god tandpleje, og hvorfor det er vigtigt. Vi starter lige ud med sådan en lille quiz, eller ikke en quiz, men sådan en, nu har jeg lige glemt det danske ord, meningsmåling. Tak, Jacob. Synes I bruger nok tid på forebyggelse ude på jeres klinik? Det er godt. Jeg har sat den på anonymt, så I behøver ikke at være bange for, at vi kigger jer over skulderen. Det er bare melder jer til et eller andet. Nej, det er dejligt. Der er mange, der bruger tid på forebyggelse. Fedt. I bruger en del tid på det, og mange af jer synes så, at I burde prioritere det endnu mere. Men altså, vi blev enige om, at jeg skulle share my screen. Perfekt. Godt. Velkommen til det her webinar omkring tandplejens bedste tandpleje-hacks. Vi skal snakke om nogle undervurderede ting, man kan gøre for sine patienter, som faktisk burde koste meget mere. En hurtig agenda. Jeg siger nogle ting og kommer ind på noget forskelligt med sundhedsvæsenets udfordringer, brugerrejse på patienten, hvad vi egentlig burde gå fra og til, fra noget politiværk til noget mere coachværk. Og så en lille sjov idé med tandplejepyramiden, lidt regnestykke, og noget med nogle ydelser, og hvad koster en lungebetændelse egentlig. Så siger Christian noget omkring, hvad koster det egentlig at investere i gode tandplejeprodukter? Og der taler vi sådan lidt frem og tilbage med, hvad koster det så i forhold til sengepladser i hospitalsvæsenet. Og så til sidst så har jeg en Q&A med Tue. De fleste af jer kender måske til, hvem jeg er, men jeg blev uddannet tandlæge for 10 år siden, og har arbejdet både privat og offentligt. Og jeg har været i Danmark og arbejdet i Grønland 3 måneder, og så har jeg været på frivillig mission i Filippinerne. Jeg har været rundt omkring 2 forskellige digitale startups inden for velfærdsteknologi, og nu er jeg selvstændig inden for sundhedsformidling. Og jeg sidder så også i Tandlægeforeningens bestyrelse i Region Hovedstaden. Så hvis vi starter med at kigge i krystalkuglen, der har vi en stor udfordring i forhold til sundhedsvæsenet, fordi der kommer flere og flere ældre. Og allerede i dag er det 25-30% af befolkningen, der lever med en eller flere kroniske sygdomme. Når vi bare kigger en kort periode ud i fremtiden, så vil der være meget færre i arbejdsstyrken til at understøtte den øvrige befolkning. Så det er jo selvfølgelig et stort problem i forhold til sundhedsvæsenet, fordi lige nu har vi rigtig mange en-til-en interaktioner. Så fremtidsforskere vurderer, at det faktisk kun er sølle 3% af vores samlede sundhedsudgifter, der går til forebyggelse i sundhedsvæsenet. Og de 97% de går til behandling. Og endnu mere ekstremt, der er det faktisk kun 10% af befolkningen, der bruger 90% af vores samlede sundhedsudgifter. Og de her sundhedsudgifter, de vil så eksplodere, når vi nærmer os 2050. Kernen af problemet, det handler om, at det er svært at rekruttere det rigtige personale. Der mangler personale. Der er store forventninger fra både patienter og pårørende. Og vi kan ikke blive ved med at have en-til-en løsninger udelukkende, fordi alle mangler personale. Det her, det er ikke mine ord, men det er en masse ledere fra hospitalsvæsenet, der siger, at sundhedsopgaven de risikerer at æde os op, alle sammen, både fysisk og mentalt. Så vi bliver nødt til at gøre nogle ting anderledes, og vi bliver nødt til at prioritere innovation som en ting, og drift som en anden ting. Det nye fokus for sundhedsvæsenet, det bør være mere på hospital at home, det vil sige mere fokus på, hvad kan patienten gøre derhjemme, både selv, men også hvordan kan man så indlægge patienten og monitorere patienten derhjemme. Så for Guds skyld holde patienterne så vidt muligt væk fra hospitalet, væk fra den dyre sektor, vi har der. Så det handler om forebyggelse, så vi skal håndtere sygdomme, og vi skal erkende dem tidligt, og så skal vi selvfølgelig undgå, at de overhovedet opstår. Og så skal vi forbedre hele brugeroplevelsen, fordi at der er rigtig mange steder, hvor det går galt. Og sundhedsvæsenet er præget af rigtig meget silo-tænkning, så det er også en stor udfordring. Vi skal vidensdele noget mere, så vi alle sammen kan blive klogere
Og det er jo blandt andet det, vi gør i dag. En god klassiker, det er den her læge, der siger, jamen kære patient, jeg har en lang videregående uddannelse, og du har googlet dine symptomer på 5 minutter. Og så siger patienten, ja, men jeg har levet med den her sygdom i 20 år, så jeg har også noget at skulle have sagt. Så det nye trend inden for hvad sundhedsvæsenet snakker om, det er jo patientens stemme, hvor vigtig den er. Det giver jo sig selv, når man siger det højt, men det har ikke været prioriteret tidligere, særlig meget i hvert fald. Lægen er ekspert i sygdommen, og patienten er ekspert i sig selv. Og det bliver man altså nødt til at være. En brugerrejse for en patient, den handler om rigtig meget, både før og under og efter et klinikbesøg. Uanset om det er på en tandklinik, eller om det er på et hospital, eller hvor end det er. Fordi der sker rigtig mange ting før, og der sker rigtig mange ting efter. Og vi er jo vant til at håndtere mest det, der sker på klinikken. Men en brugerrejse, den er både dynamisk, og den er livslang. Og det vil jeg gerne invitere jer til også at tænke på, at der foregår altså bare rigtig mange ting derhjemme, når patienterne ikke er på klinikken. Der er motivation, og så er der, nej, jeg glemte det. Og ny motivation, nej, jeg glemte det. Og så sådan går det op og ned og op og ned. Og det er jo naturligt for os alle sammen, at vi har nogle perioder i løbet af vores liv, hvor at der sker nogle forskellige ting. Og vi vil jo egentlig gerne vores eget bedste, for vores børn og vores forældre osv. Men der kommer også bare rigtig mange andre ting i vejen. Så det reelle patientcentrerede sundhedsvæsen, det sætter patienten i midten, og der foregår altså bare en masse ting omkring. Og det kan være rigtig svært at være patient. Men man bliver nødt til at tage det ansvar, man selv kan. Det her, det er en meget kendt og anerkendt filosof, Naval, og han siger, men altså, det er ikke lægerne, der gør dig sund. Det er ikke diætisterne, der gør dig tynd. Det er ikke lærerne, der gør dig klog, osv. osv. Du bliver nødt til at tage ansvaret selv. Og dermed sagt, der er selvfølgelig nogen, der har lidt sværere ved det, og vi bliver nødt til at være deres guides, deres sundhedsguides og coaches. Så vi skal mere over i sådan en hjælperrolle, fordi det gør vores rolle aktiv og positiv. Jeg ved især, Jakob, du arbejder jo også rigtig meget med det her med, hvad kan jeg hjælpe dig med? Der er mange måder, det her kan komme til udtryk på, men det handler om, at hvis vi giver ansvaret tilbage til patienten, så får vi en helt anden rolle. Og så vil jeg gerne sætte fokus på, at det er den her brugerrejse for patienten, hvor det rigtig meget handler om før og efter, som vi ikke får håndteret særlig godt nu imellem klinikbesøgene, men det er jo her langt det meste af hjemmearbejdet foregår. Så hvordan kan vi få mere fokus på det? Det er et samspil mellem os og patienten. Her er der 2 patienter, det er bare et eksempel. Der er 2 klinikbesøg for dem hver, og de får nogle anbefalinger. Men undervejs, der sker der jo nogle ting. Livet kommer lige ind fra højre, og der er nogle fester, og der er en kæreste, og der sker nogle sjove ting, og der er en masse ting, man tænker på ud over de anbefalinger, man har fået på klinikken. Men man vil jo gerne det bedste, så man prøver selvfølgelig at følge de gode råd, men det er ikke altid, det lykkes. På samme måde med den kvindelige patient over til højre her. Hun har også en gammel mor, måske hun skal tænke på. Hun har nogle børn, hun har en eksmand osv. Der sker rigtig mange ting, som vi ikke er med i fra det øjeblik, vi ser patienten på klinikken. Men den langvarige relation, det er der nogen, der er rigtig gode til, og det gør det jo selvfølgelig nemmere at forstå patienterne. Vi skal jo væk fra, at de føler sig som fiasko. Et lille sjovt indslag, som jeg håber, I vil tage godt imod. Vi kender selvfølgelig nok alle sammen madpyramiden, og den har haft en udvikling, siden den blev opfundet. Der er kommet nye anbefalinger undervejs, og nu er vi så på den sidste her fra 2011, hvor at der er blevet nærmest vendt op og ned på det hele. Det handler om, at man skal spise mere grønt og drikke vand og mindre mælk, mindre kød osv. Og på samme måde, så kunne jeg godt tænke mig, at vi lavede en tandplejepyramide. Fordi vi har jo 1 milliard ting, vi kan anbefale vores patienter, og der er ikke noget at sige til, hvis de skulle gå hen og blive en lille bit smule forvirret selv. Men hvordan gør vi det bedst muligt i forhold til, hvad vores anbefalinger er som det primære? Så det her, det er mit bud. Det kunne for eksempel være sådan noget med, jamen vi har basispakken. Det handler om tandbørstning, fluortandpasta, mellemrumsbørster, vand, og så regelmæssig undersøgelse og forebyggelse. Og så har vi nogle supplerende. Det er, hvis man har styr på basis, så kommer man op i næste lag. Hvor at, okay, så bygger vi ovenpå. Så kan du også lige håndtere måske en solobørste, eller noget tandstik softpick efter frokosten, eller noget tandtråd til de helt tætte mellemrum.
Og så den sidste, det er individuelle anbefalinger, hvis man har en eller anden særlig udfordring. Men dermed sagt, alle bør have styr på basis, og det er der, vi skal starte. Så der er ikke nogen grund til, at man skal snakke om tandtråd og alt muligt, hvis man ikke har helt styr på det grundlæggende. Så et lille regnestykke. Hvad koster det egentlig at have god basis tandpleje? En god tandbørste, det her det er bare nogle eksempler. Jeg har byttet om her. Den koster 47 kroner, ikke 74, men 47 kroner, og den bliver brugt i 90 dage. Det er 3 måneder cirka. En fluortandpasta, 15 kroner. Den bliver brugt i en måned måske. Og en mellemrumsbørste koster 10 kroner og bliver brugt i en uge. Og så dertil så har vi så et årligt regelmæssig undersøgelse og forebyggelse. Og alt i alt, inklusiv både patientandel og tilskud med den nyeste honorartabel, så koster det omkring 1156. Så hvad svarer det til om dagen? Jamen, hvis vi bare tager de her, svarer det til 2,5 kroner om dagen. Og hvis vi så tager en undersøgelse og inklusiv forebyggelse med, så er det 3 kroner ekstra. Så det vil sige, det er 5,5 kroner om dagen. God tandpleje koster. Det er jo ikke meget. Lige for at hurtigt vende den her, jeg går ikke i dybden overhovedet, men det handler bare om, at vi har noget, der hedder klinisk sundhed. Vi har noget, der hedder tandkødsbetændelse i midten, og så har vi noget, der hedder parodontitis, altså paradentose. Der er nogle patienter, der også kigger med faktisk, så jeg prøver at gøre det sådan, så I også forstår det. Men det handler om, at sundheden, den har sin egen orale mikrobiom. Hvis der sker en ubalance, så kommer vi over i det midterste område, hvor vi har noget tandkødsbetændelse. Og her kan vi stadig godt nå at ændre faktorerne, så det vil sige, hvis vi er her i gingivitis, hedder det, tandkødsbetændelse, så kan vi godt komme over i sundhed igen. Men hvis det bliver for dysfunktionelt, så kommer vi over i parodontitis. Og så er man altså en livslang parodontitis-parodentose patient. Og dermed sagt, så er tandkødsbetændelse, det er forgængeren til parodontitis. Der er rigtig, rigtig mange voksne, der har tandkødsbetændelse. Og så er der også desværre rigtig mange voksne, der har parodontitis. En helt almindelig rød-gul-grøn forløb, den kender I også stort set alle sammen nok, undtagen lige dem, der er patienter, der kigger med. De grønne, de har et rimelig simpelt forløb. Det er undersøgelse, og så kører de egentlig selv. Og de gule og de røde, de skal følges op flere gange undervejs med det, der hedder korrektiv fase eller en fokuseret undersøgelse. Fordi de har en eller anden form for aktiv sygdom, der skal håndteres og kontrolleres. Jeg vil ikke gå ind i alle de her detaljer, men det er bare for at sige, at der er forskel på det, der hedder en individuel forebyggende behandling, en IFB, og den indeholder rigtig, rigtig, rigtig mange ting, som man skal gøre. Og det, som jeg har et problem med, det er den der i midten med IFB, og den har I sikkert også de fleste af jer et problem med. Men den må ikke forekomme sammen med en FU. Og hvad gør man så? Og en FU, det hedder en fokuseret undersøgelse. Og vi kommer ikke i dybden på det her, men det er bare for at sige, at der er noget, der ikke hænger sammen. Fordi en IFB, den koster i alt 264 kroner. Ikke for patienten, men det er den samlede udgift. Så hvor lang tid kan en IFB tage? Jamen det kommer an på, hvor meget du har lyst til at omsætte det her. Det er bare eksempler. Der er ingen, der siger noget med, hvad man skal. Men det kan tage alt imellem måske 5 minutter og op til 10 minutter og give patienten en ordentlig instruktion. Næste punkt, det er en fokuseret undersøgelse. Den koster så 218 kroner, det vil sige, den er honoreret lidt mindre, og det er så den der opfølgning undervejs i det gule og det røde spor. Og den indeholder også rigtig mange ting. Det synes jeg, vi skal snakke lidt om, og det snakker jeg også med Tui om bagefter. Der er rigtig mange ting, man skal gøre i sådan en her fokuseret undersøgelse. Men man må ikke tage en opfølgende IFB, altså en individuel forebyggende behandling. Så man skal gøre alt det her på, hvor kort tid man end har til at skulle omsætte for de her 218 kroner. Jeg vil gerne snakke om forebyggelse, og jeg vil gerne snakke om, hvor lidt det bliver prioriteret i sundhedsvæsenet og af politikerne. Fordi det giver jo ikke nogen mening, at vi ved sådan en her fokuseret undersøgelse med nogen, der har en aktiv sygdom, at vi kun fokuserer på et aktuelt sygdomsproblem, som er diagnostiseret, og at man kun må lave den for tilstanden nødvendige forebyggelse og behandling. Fordi hvor kommer vi så til at lave alt det her tidlig opsporing, og at vi forebygger, at der overhovedet sker noget? Det her, det er, at vi tager stilling til noget, der allerede er sket, hvor skaden allerede er sket. Det her med, at der bliver ikke prioriteret nok forebyggelse, hvad gør man så som tandlæge? Jamen, det må man jo selv finde ud af, det er klart. Men det er ærgerligt, at politikerne ikke har lyst til at prioritere forebyggelse. Men selvfølgelig skal patienterne ikke snydes for den information.
Så hvad gør man så? Man skal være tandplejer, fordi de har en lidt anden overenskomst. Og det vil jeg gerne snakke med Tue om bagefter her. Men der er lidt forskel, kan jeg se, på hvad det koster. Fordi man bliver simpelthen bedre honoreret som tandplejer for at lave de samme ydelser, som en tandlæge egentlig også kan. Og jeg ved godt, at vi har lidt forskellige uddannelser, men det er jo også helt grotesk, at der er så stor en difference. Og så har tandplejerne også en anden virkelig genial ting. Det er noget, der hedder en udvidet forebyggende behandling. Og det var jeg engang klar over, en UFB. Tue, den vil jeg også rigtig gerne snakke lidt mere om bagefter. Individuelt tilpasset instruktion, det lyder jo meget godt. Og den kan gives 1 gang om året. Det er også fair nok. Men der er der mere fokus på forebyggelse. Forebyggelse, der kan ændre risikosituationen for patienten. Det kan jeg godt lide. Alt i alt, pointen er, der er en massiv forskelsbehandling mellem tandlæger og tandplejere. Og hvorfor er der det? Jamen, det ved I også alle sammen godt. Det er fordi, vi har forskellige overenskomster og særlov, som vi arbejder ind under. Hvad koster en lungebetændelse? Nu hopper vi straks videre, fordi det er jo aktuelt at tale om, hvad koster det i forhold til, hvad man kan forebygge af følgesygdomme. Og det er rigtig, rigtig svært at hive alle de her tal ud. Og der er folk, der har prøvet det i 3 år fra forskellige instanser, og det er rigtig svært. Men i hvert fald så har jeg prøvet at støve nogle tal op i forhold til, hvad koster det? Fordi hvis man har dårlig mundhygiejne, så kan man risikere at få en lungebetændelse, fordi der simpelthen kommer bakterier fra munden og ned i lungerne. Tilbage her i 2015, der var der et studie, der blev publiceret og taget op på KL's sundhedskonference, og det handler om, at per borger med lungebetændelse, så kostede det i 2015, vel at mærke, 135.000 kroner i ekstra omkostning for den patient. Så hvad betyder det? Det betyder, at det koster 740 kroner om dagen for hver borger, der får en indlæggelseskrævende lungebetændelse for den patient. Så hvad betyder det? Det betyder, at det koster 740 kroner om dagen for hver borger, der får en indlæggelseskrævende lungebetændelse. Og når vi så ved det, så kan vi også regne ud, at andre undersøgelser har vist, at der kan forebygges 400-450 indlæggelser ved bare at give bedre mundhygiejne til beboere på plejecentre. Forsøget det hed Shared Oral Care, og det var udført i København af Børge Hede. Og det betyder simpelthen, at det er op til 10% af plejehjemsbeboere, der kunne få forebygget lungebetændelser ved bare simpelthen at få børstet deres tænder. Og den pudsige ting, det er jo, at tandbørstning er allerede med i den personlige plejepakke, som det hedder, som sygeplejerskerne og sosu-assistenterne, de skal udføre på borgerne. Det er med, og der er endda sat tid af til det, tror jeg. Men det bliver bare ikke sådan helt rigtig gjort. For at komme tilbage til de her 5,5 kroner, så har jeg lavet et lille regnestykke, der viser, hvad koster det egentlig? Fordi hvis det koster 5,5 kroner om dagen per borger for helt basal tandpleje, og vi kan forebygge 400-450 lungebetændelser hos plejehjemsbeboere. 2015, der kostede det så 740 kroner om dagen per borger, men de nye takster for 2022, altså i år, der kostede det nærmere 2.719 kroner om dagen for hver borger, der så er indlagt med lungebetændelse. Men de her tal, de er meget svære at støve op, som sagt. Det her, det er et tal, jeg har kunnet gange med, ud fra, hvad kan man spare? Vi kan i hvert fald spare 1 million på bare at give borgerne bedre mundpleje. Men så får jeg også sådan en her besked, fordi det er rigtig svært at finde alle de her tal. Fordi de her tal, de kommer fra så mange forskellige kasser, at vi ved ikke rigtig, hvad de rigtige tal er. Men vi ved i hvert fald, at munden og parodontitis, det er efterhånden blevet koblet sammen med 57 forskellige systemiske sygdomme, altså kroniske sygdomme, man kan have i resten af kroppen. 57. Tallet er jo nok meget større, fordi hvad kan man som almindelig borger få for 5,5 kroner om dagen? Og hvad kan man så for samfundet få, hvis man brugte 740 kroner lidt anderledes? Eller hvis man brugte 2.719 kroner anderledes? Eller hvad med, hvis man kunne bruge 130.000 kroner om dagen lidt anderledes? Og hvad så, hvis vi ganger det op med de 57 forskellige systemiske følgesygdomme, man så kan have?
både for sundhedsvæsenet, men også hvad det så betyder for socialvæsenet. Jeg har ikke tallene, men jeg ved, at der er nogen, der arbejder på at skaffe dem, og vi glæder os rigtig meget til, at de kommer. Så indtil da, der vil jeg så give ordet videre til Christian. Tak. Jamen, først lidt om mig selv. Jeg er jo ydmyg i det her selskab, fordi jeg er absolut ikke uddannet inden for hverken tandplejer eller tandlæger. Til gengæld har jeg solgt rigtig mange chips, is og småkager, så jeg har været med til at bidrage til jeres økonomi gennem mange år. Og mit seneste job har været salgsdirektør hos Tafelchips, og jeg kommer fra dagligvarebranchen, hvor vi er vant til at kigge på adfærd og tal, og hele tiden ændre vores adfærd ud fra, hvordan vores slutbrugere agerer. Og en af mine teser var lidt, da jeg sagde ja til jobbet, det var, at jeg ville godt bringe noget fast moving ind i slow moving. Fordi jeg har arbejdet hos Colgate med klinikker før. Og da jeg kom tilbage 13 år efter, så jeg ikke sådan den helt store ændring. Så det håber jeg ikke, I tager sig ilde op, men jeg håber bare, at det kan blive en god indgang til en god dialog, enten nu eller på et senere tidspunkt. Kan jeg springe videre her? Eller? Jeg hopper bare videre for dig. Yes, vi kører bare videre. Yep. Og alt det her med prisen på, hvad det koster per dag, det udsprang lidt af en snak, vi havde Tui og Anne-Mette og jeg, hvor jeg er en nørd i tal, og kan godt lide at bruge det til at ændre mine tanker nogle gange, og i hvert fald stille nogle spørgsmål. Så jeg kiggede lidt på, at danskerne, de er jo nogle af de rigeste i verden, sådan mål på BNP, og så gik jeg faktisk bare ud i butikkerne, og så på, hvad er det så, vi bruger vores penge på rent mundhygiejnemæssigt. De fleste danskere, de køber deres mundhygiejneprodukter i supermarkederne i dag, og hvis du vil gå videre, Anne Mette, det vil jeg. Så er vi jo alle sammen vant til at kigge i tilbudsaviserne, selvom vi egentlig har penge nok, så jagter vi altid de gode priser og de gode tilbud. Og her har jeg bare taget et bredt udpluk fra en gængs uge her i løbet af vinteren, og det er jo et slagtilbud hver eneste uge, og masser af billige tandbørster, specielt til ingen penge. Så jeg var også normal, der bliver det helt grelt, der koster det slet ingen penge for tandbørster. Og det forbrugerne jo ikke ved, det er, at en tandbørste er jo ikke bare en tandbørste. Sådan er det med mange produkter, at man tror, at bare fordi det hedder det samme, så er det det samme. Og vi kan godt lide at få det gode tilbud, så vi bilder os selv ind, at vi køber noget høj kvalitet til lav pris. Det kan vi danskere godt lide. Så derfor prøver jeg at regne ud på netop de tal, som Anne-Mette har vist her, for at sige, hvad bruger vi egentlig til daglig, som den gængse normale forbruger på at passe på vores tænder. Så viser det sig faktisk, at de fleste bruger tættere på 25 øre end på 50 øre. Det synes jeg var lidt grænseoverskridende og lidt skræmmende at høre faktisk, når jeg lige så tallet. Fordi jeg ved jo, at det her det er baseret på, at de skifter en tandbørste 4 gange om året. Det gør de ikke. At de børster tænderne 2 gange om dagen, det gør de heller ikke i gennemsnit. Og de bruger 2 minutter, det gør de heller ikke. Og så den mængde penge, der bruges på at reparere, når de kommer ud til jer. Så det var egentlig det, der var en del af mit indspark for os at se, jamen, hvad er det, når vi skal tage dialogen med vores patienter og skal sende dem ud af klinikken og hjem til de 99% af tiden, hvor de selv skal klare arbejdet. Hvordan er det, vi siger, jamen, hvor meget koster det, du gør nu, i forhold til det, hvis du gør det med det bedste udstyr. Jeg har sat et billede her, og der er ikke nogen produkter, der er bedre end andre. Det her, det er bare sådan det normale supermarkedsbillede, hvor vi ligger på de 33 øre til lige under 50 øre. Når vi så kigger på, okay, hvis du skal bruge den bedste tandpasta, der findes rigtig mange, så der er ikke noget i vejen med dem. De gør, hvad de kan. Men hvis du for eksempel skifter til nogle af de bedste tandbørster med blødere børstehår, flere børstehår, så kommer vi op på 75 øre om dagen. Det der kan jeg godt nogle gange, der er jeg i hvert fald vant til at tage den dialog med nogle forbrugere. Jamen, har du ikke råd til at bruge 30 øre mere om dagen på at passe på dine tænder? Så kan vi skrue op for retorikken ved at sige 57 sygdomme osv. Det behøver vi ikke. Men de fleste har råd til i hvert fald, og når de så ser regningen for, hvad det koster at passe en par dentose sådan, over tid. Jeg tror, at Tui har en patient, der har kvitteringer for 81, var det du sagde, Tui? Præcis. På 500.000 kroner. Så har jeg taget lidt eksempler her, for ligesom at sætte det lidt i relief, at vi bruger vores penge på til hverdag. Og eventuelt kunne være med til at give lidt inspiration til jer, hvordan I skal snakke med jeres patienter. Jeg har selv sat gifler på, det er en af mine cravings. Det er 1,25 kr. per gifle. Så det vil sige, hvis du sparer en stort set om ugen, jamen så har du faktisk til at opgradere din mundhygiejne. Og du kan bare droppe en espresso-kapsel. Ja, så har du faktisk til 10-12 dage, hvis du skal opgradere. Og så har jeg sat fitness ind. Og det er vel at mærke på det billigste abonnement, hvis du bruger det hver dag.
Så jeg håber ikke, jeg kommer til at prikke ved nogle dårlige samvittighed her. Min egen hustru sagde i hvert fald, hvor har du fundet det billige abonnement hen? Så hun troede ikke på tallet. Og så har jeg sat et klassisk eksempel på lidt paradentose her ved siden af, hvor meget det koster. Så det er egentlig det, der har bragt mig lidt ind i det her fine selskab i dag. Jeg har prøvet at regne også på, okay, hvad er det, der egentlig gør, at vi kan anbefale noget. Det kræver jo lidt, at man også kender de produkter, der er derude, for at ligesom man kan relatere til, når patienten siger, at jeg bruger det her, så skal man også vide, hvad det kan, og hvad er fordele og ulemperne ved produkterne. For jeg kommer ud på mange klinikker, hvor de siger, at vi bruger det her. Så siger jeg, hvordan kan det være? Ja, patienterne bruger det. Nå, er det godt? Ikke altid, men de bruger det. Og det er jo det der med at tage dem lidt i hånden, og så sige, det er altså mig, der er den professionelle her, og hvis jeg kunne vælge, så skulle du bruge det her. Og jeg ser jo rigtig mange tandbørster derude, nu skal jeg ikke tale Corox, men der er vitterlig en jungle derude, og det forstår jeg godt, at forbrugerne ikke kan finde rundt i. Og det er derfor, det kræver hjælp fra jer og min branche at hjælpe dem på vej. Så det er også derfor, vi begynder at tænke ind i, hvordan får vi hele informationen med, indtil de har fået de rigtige produkter, som vi har anbefalet. Så det kræver også, at vi i fællesskab kommer ud og får prøvet produkter af, snakket, hvad er fordele og ulemper ved de enkelte produkter, og der kan jeg stærkt anbefale iTop-kurserne, hvor der er rigtig god dialog og sparring om alle typer produkter, alle mærker, og sparring og erfaring, der bliver delt der. Og hvad er det iTop, det står for, Christian? Jamen, det står for Individually Trained Oral Prophylaxis, og det er egentlig, jeg siger altid, det er meget basalt forklaret, men der er rigtig meget teori om de enkelte produkttyper, seneste forskning, og hvad er det godt til, hvad er det knap så godt til, og hvordan er det, vi får forbrugerne, eller nu siger jeg forbrugerne, patienterne, til at benytte det bedst muligt. Og så er der en masse hands-on træning med supervision, hvor vi får snakket om, hvordan vi også får ændret nogle af vanerne, også de dårlige vaner hos patienterne, uden at det bliver med politiretorikken. Så har jeg bare lige sat et billede her, hvis man opgraderer, det var de 50 eller 75 øre, vi så der, så prøvede jeg at regne ud, hvis vi skulle højere op i pyramiden, som Anne-Mette viste, jamen så hvis vi tilføjer for eksempel mellemrumsbørster, så ligger vi på 1,5 kroner om dagen. Det tror jeg altså ikke, der er ret mange i hvert fald, der går til tandlæge, der ikke har råd til at spendere på deres tænder om dagen. Og specielt, hvis man ligesom får sat det i det rigtige lys, hvad de får ud af det. Mig og Anne-Mette, vi snakkede lidt om, hvordan jeg kan godt lide tal, så jeg prøvede lidt at teste fedt lidt fra Anne-Mette med hensyn til med sengedøgn, og prøve at undersøge lidt, hvad der skulle til, hvis vi tog det scenarie, at vi tog en hel årgang. Vi siger, at de er 35 år, og kørte dem igennem den behandling, som du viste på, der kostede 1156 kroner, tror jeg det var. Ja. For at sige, hvad ville det koste, hvis staten skulle betale det, i forhold til, hvad skulle vi spare i sengedøgn for dem, der er 60 plus og opad. Min idé var lidt, at vi skulle prøve at regne ud, okay, vi bruger de 1156 kroner, tror jeg det var, på 73.000 personer årligt, som er det, vores årgang ligger på nu. Der bliver ikke født helt så mange, men altså det er det, vi kigger ind i nu, hvis vi skulle tage dem. Det giver en omkostning på ca. 85 millioner årligt. Ideen i det her tankeeksperiment skulle være, okay, hvad hvis vi gør det systematisk, og vi gør det i den fase, hvor de er i tandkødsbetændelse nu, for at det kan køres tilbage, før vi når i paradentose-tilstand. Så det er det tal, jeg hele tiden har haft med. Og så har jeg prøvet at finde nogle tal, også ud fra det samme som dig, med det. Ja, det er svært. Ja, det er. Hvis du går en tand videre. Yep. Jeg fandt nogle statistiske tal fra Danmarks Statistik, at der er 3,9 millioner sengedøgn i Danmark om året. 60% er dem, der er 60 eller ældre. Så det er 2,35 millioner, hvis vi tager 2018-tal. Og det var cirka 1.800 kroner, jeg kom frem til, ud fra de takster, der var på en lungebetændelse. Ja, samme her. Hvis du er over 60 år. Det er meget detaljeret. Til sammenligning var der nogle tal, der var meget højere, men lad os holde os til det. Og det stadigvæk er sat op imod de 85 millioner. Så for at det skulle være en break-even, det vil sige, for at det skulle kunne betale sig, så skulle vi reducere mængden af sengedøgn i den ældre fase, det vil sige over de 60 år, med 1,3%. Det vil sige 30.000 sengedøgn. Og det synes jeg blev lidt overrasket over, at jeg synes, det var en meget lille reduktion
taget betragtning. Vi har kun kigget på én parameter rent omkostningsmæssigt, og det er på sengedøgn. Vi har ikke taget noget, hvad andre ydelser og omkostninger til patienterne er. Vi har ikke kigget på bløde værdier og effekten af eventuel livskvalitet og andre ting, som er endnu sværere også at regne ind, men stadigvæk, det er også en stor del af det. Derfor synes jeg, at det var sådan lidt, okay, det synes jeg i hvert fald var et tal, der ligesom er værd at tage en dialog om at sige, hvorfor gør man ikke det? Anderledes i hvert fald. Så det var sådan en Excel, der mødte professionen, hvis man kan sige det, for at tage en dialog om det. Så det var egentlig mit input til det her, for at så et frø og lidt tanker om forebyggelse. Ja. Om hvor langt vi kan nå, hvis vi gør det rigtigt og systematisk. Så det var egentlig mit input for nu. Ja, det er en god snak om, hvad vil man gerne bruge pengene på som samfund. Ja. Og med det sagt, så springer vi videre til Tui. Ja, så er det jo min tur. Ja. Jeg hedder Tui, og jeg er uddannet tandpleje i 2009. Jeg er medejer af Odus Tandklinik, som er en GBT og ITOF-certificeret klinik, hvor vi har meget fokus på forebyggelse gennem individuelle skræddersyede forløb og patient education. Og selvfølgelig i samspil med den nyeste teknologi inden for profylaktiske behandlinger. Vores koncept er sådan set ret simpelt forstået på den måde, at vi prøver at keep it simple. Det vil sige back to basic. Så det er det, vi har meget fokus på. Og så er jeg derudover stifter af DH Talks, som er en kursusvirksomhed, hvor jeg arrangerer kurser for tandfagligt personale. Og så udover det er jeg SDA-træner og ITOP-tør. Og så har du en lille Facebook-gruppe for tandplejere også, ikke? Det er rigtigt, ja. Og så, Tui, så er jeg jo lidt nysgerrig på, hvad er dine yndlingstandplejeprodukter, som du altid anbefaler dine patienter? Og vi skal ikke snakke om firmaer og alt muligt, men bare simpelthen, hvad kan du godt lige anbefale? Jeg anbefaler altid en blød tandbørste. Og udover tandbørsten, så er det altid incidentalbørster, jeg anbefaler, og indfarvningstabletter. Det er mine 3 yndlingstandplejeprodukter, som jeg anbefaler til mine patienter. Og patienterne, de skal bruge de her indfarvningstabletter derhjemme? Ja, præcis. Det er som en kontrol til deres egen mundhygiejne derhjemme. En ting er, når de kommer hver halve år, hver tredje måned ind til mig, men det er også en god idé, at de selv kan have den kontrol derhjemme, så de hurtigere kan justere på de teknikker, som vi har talt om på klinikken. Ja, fordi en ting er, at man tror, at det hele er rent, men en anden ting er, at man får sådan det der visuelle. Præcis. Ja. Ja, men også en anden ting er også, at det er meget godt, at man kender sin egen mund, som man kender sin egen krop. Så er der ikke 2 tandsæt, der er ens. Der kan være nogen, der har nogle svære områder, hvor man altid overser. Så er indfarvningstabletter utrolig god kontrol til at se, om man nu har fået børstet de her svære steder, ikke? Ja, man kan virkelig blive overrasket. Det også som kan man. tandlæge, det vil jeg bare lige sige. Præcis. Så hopper vi videre til, hvad er dit professionelle yndlingsudstyr at arbejde med på klinikken? Ja. Jeg ville ikke kunne leve uden mine lupbriller, og så min Airflow Master-maskine. Den er fantastisk, og det er så der, at innovation i det tekniske udstyr, der kommer ind i samarbejde med back to basic-teorien, viden. Lige for dem, der ikke ved, hvad det går ud på, kan du lige ridse det op hurtigt? Jamen Airflow-maskinen, Airflow Prophylaxis Master, den har den teknologi, at man fjerner biofilm med pluspulver, som er lavet af erythritol, og den har en størrelseskorn på 14 my. Det vil sige, det er den mindste kornstørrelse, der findes på markedet. Og maskinen gør, at man kan rense med tempereret vand. Det gør jo, at det er meget mere behageligt og skånsomt for patienter. Og så er den fantastisk effektiv til at fjerne biofilm. Og til den maskine, eller til Prophylax Masteren, er der en protokol, som jeg følger ret konsekvent, og det er så GBT'en. For der er 8 steps i den, og det gør, at mit arbejde bliver meget mere systematisk. Ja. Det er derfor, jeg elsker den så meget. Og ultralyden, jeg kan ikke lave uden den. Og ultralyden, den er der indbygget noget, der hedder no pain technology. Så den er ikke så hård, når du skal fjerne tandsten på patienter. Så den er fantastisk. Det er go to. Yes, jeg har fundet min passion igen for at være tandplejer, efter jeg blev introduceret til Airflow Master og GBT. Hold da op. Yes.
Ja, med Så udstyr, det kan gøre meget. det kan gøre rigtig meget. Det kan gøre så meget, at jeg faktisk har sagt højt, at jeg vil ikke være tandplejer, hvis jeg ikke kan arbejde med det. Ja, Så stor betydning har det for mig, at man har det rigtige udstyr. du skal også sidde med det hver dag, og det er dine hænder, og det er Præcis. din arbejdsdeling og Præcis, ja. trivsel og så videre. Så. Men også, at man ved, at det er the golden standard for både for mig og for patienten. Så what not to like? Ja. Tue, hvis du skulle vælge en hemmelighed, eller et tandpleje-hack, som du ville ønske alle dine patienter, måske også dine kollegaer, kendte, hvad skulle det så være? Det er svært at vælge en, men jeg vil prøve. Det er faktisk ret simpelt, og jeg tror, mange af jer kender det, og det er faktisk indfarvning. Ja. Og det er indfarvning af en øjenåbner for mig, og det er faktisk også noget, vi lærte, dengang jeg gik på skole. Men vi kom væk fra det med den tanke, at det er tidskrævende, og det kan patienter ikke lide. Men det er ikke det, jeg har oplevet, siden jeg har fået det implementeret i min arbejdsgang. Til gengæld har det åbnet en masse god snak, og en masse kvalitetskontrol på mit eget arbejde også. Ja. Så det vil jeg sige, det er the hack. Indfarvning. Ja. Og folk må jo gerne skrive i chatten, om det var, det vidste de allerede godt, eller om... Det skal lige siges, at indfarvning, jeg indfarver ved alle besøg. Det vil sige, det er ikke kun ved nye patienter, det er ikke kun ved PA-patienter, og det er ikke kun, når man ser synlig plak, så er det faktisk i min optik allerede for sent. Fordi at du kan fange rigtig mange, hvor synet snyder, hvor øjet snyder, ja. Hvor du tænker, at det ser rigtig fint ud, men når du så indfarver, så er det et helt andet syn. Og også tilbage til, jeg synes, det var et rigtig godt slide, du havde der omkring eller patients livsrejse. Fordi det kan godt være, at den ene gang patient er hos dig, har de været sindssygt gode til at børste, har rigtig gode vaner, så ser det rigtig godt ud, og så kan der være, der er sket noget med patientens livsrejse undervejs, at de så måske ikke har kunne opretholde den gode hjemmetandpleje. Og hvis du så kun for eksempel farver ind ved PA-patienter eller nye patienter, så opdager du ikke patienter i de her stadier. Ja. Det er ligesom at komme ind og guide patienten til, ikke kun at sige, hvordan patienten skal børste bedre, men spørge ind til deres vaner. Gør du det ved for eksempel den der UFB, du kan tage, eller er det ved statusundersøgelsen? Eller hvornår gør du det? Med hensyn til at spørge ind til patientens vaner? Ja, indtil altså den der indfarvning, om du har en eller anden... Jamen, ved statusundersøgelsen og IFB? Nej, jeg indfarver ved alle besøg. Det vil sige, om de kommer til statusundersøgelse, om de kommer til FU, om de kommer til PUD. Jeg indfarver hver gang. Ja, fordi det er også en god redskab til ligesom at åbne en samtale op. Ja. Hvis de ser godt ud, så roser jeg patienten. Og som sagt, det er en god kvalitetskontrol til mit eget arbejde. Ja. Fordi hvis jeg har fjernet al misfarvning, så ved jeg også, okay, så har jeg gjort mit arbejde. Jeg har gjort alt, hvad jeg kan. Ja. Der er nogen, der spørger her, eller der er Fabienne, hun siger, jeg tror ikke, vi kan bruge nok tid på forebyggelse, og det tror jeg, du er helt ret i. Så det der med at få det til en samtale hver eneste gang, og bruge det som en samtale, det synes jeg er super, super fedt. Så spørger Barbara, hvad bruger du så til at indfarve? Hvis du kan gå tilbage til den med min yndlingsudstyrende med, jeg bruger indfarvningen fra EMS. Den er dejlig nem. Det er sådan en indfarvningspellets, som du bare kan tage op og bruge. Så du skal ikke have det ud i en dappenspærre eller noget. Så den er rigtig god, og den er også i 2 toner, så den viser både gammel og ny plak. Så bliver der spurgt, sætter du ekstra tid af i forhold til indfarvningen? Hvis der er en mundhygiejnekontrol, så sætter jeg en halv time af til det. Ja. Og så tager jeg en FU, og så tager jeg en fri ydelse for airflow-behandling. Ja, og bare roligt alle sammen, vi diskuterer ikke, hvad der bliver taget, men fri ydelser, det kan man jo, som Tue siger, tage, hvis overenskomsten ikke tillader den flex, man faktisk har brug for. Så der bliver spurgt her, tager du en fri ydelse til FU, hvis du indfarver? Det har du lige svaret på, gået fra. Nu hvor man ikke må tage en IFB med en FU.
Så er der en, der siger, jamen hun bruger også en indfarvning, der viser både ny og gammel plak. Det er genialt. Så er der en, der spørger, og det kan vi tage til sidst også, men der er en, der spørger her, hvor kan man få mere info om ITOP og GBT-metoden? Og det kunne være dejligt at få implementeret det mere på de danske klinikker med indfarvning. Og Jeg er helt enig med dig, Hanita. Jeg tror, vi vil fange patienter i et meget tidligere stadie af gingivitis, hvis vi indfarver mere. Og tilbage til det, jeg nævnte tidligere, det, at det er tidskrævende, og at patienter ikke kan lide det. Jeg vil sige, det har jeg slet ikke haft problemer med. Det, der er tidskrævende, det er mere den instruktionstid, den tid, jeg bruger på at instruere patienter i de rigtige teknikker, og spørge ind til deres vaner og deres adfærd. Det er faktisk det, der tager tid, og ikke selve indfarvning. Ja, selve dialogen omkring det. Præcis. Ja, som jo bare er sindssygt vigtigt. Og der er rigtig mange, og synes, det er lidt grænseoverskridende et eller andet sted, ikke? At have den snak. Jamen, jeg synes, det er, altså nu til dags har man jo en personlig træner, og man har en personlig, til alting. Så hvorfor kan vi ikke være patients personlige tandplejer? Vi tandplejere har faktisk rigtig meget data på vores patienter. Det er også de kommer ind til regelmæssigt. Det er også der chit-chatter med dem, smalltalker. Så vi kender rigtig meget til deres livsrejser tit. Så jeg synes, det kunne være fedt, hvis vi kunne bruge det mere til at guide, til at coache vores patienter i en rigtig vej. Ja, oral sundhedscoach. Ja, præcis. Lige det ordvalg, det var fordi du sagde, at du lavede et oralt sundhedstjek, og ikke bare et eftersyn. Det er rigtigt. Man ligesom til det hele. Præcis. Jeg tror, hvordan patienter opfatter os som den professionelle, har også meget at gøre med, hvordan vi bruger, at vi forklarer, hvordan vi bruger ordvalg. Så på min klinik prøver jeg at implementere, at vi siger, at patienter skal ind til et tandsundhedstjek, og ikke et eftersyn, for eksempel. Eller hvis de skal ind til en hud og en udvidet tandrensning og tandrådsrensning, så plejer jeg at sige, at de skal igennem et forløb, der hedder non-kirurgisk parodontitis-forløb. Fordi det giver også patienten en idé om, hvad det er, det går igennem. Fordi hvis du siger, at du går ind og laver noget dybderensning, men hvad er dybderensning? Ja, de ved ikke, at de faktisk er blevet en PA-patient. Præcis. Ja. Og måske ikke få en dybere forståelse for sygdommen. Ja, og de kan nå at holde det nede, hvis de følger dine anbefalinger. Præcis. Så jeg synes, Jamen, der er nogle flere kommentarer. Det er skønt, at I gør nogle ting. Og vi slutter først webinaret, når vi har fået svaret på alle spørgsmålene. Der er en, der skriver, at jeg er nyudlært og kendte ikke til UFB, og skrev lige til min chef, altså den der udvidet forebyggende. Og han spørger, om det kun er tandplejeklinikker eller alle klinikker, der har den ydelse, fordi han havde faktisk også glemt den. UFB'en er kun, hvis du er privatpraktiserende tandplejer med dit eget ydernummer. Mm-hmm. Så det er en tandplejeoverenskomst, og ikke tandlægeoverenskomst, den hører under. Og hvad hvis man er ansat tandplejer? Ja, hvis du er ansat tandplejer under den selvstændige tandplejes ydernummer, så kan du godt bruge den. Så hvis man er ansat tandplejer under en tandlæge, bare lige for at forstå det, fordi jeg forstår det heller ikke. Så som sagt, den er kun under tandplejens overenskomst, og ikke tandlægens overenskomst. Altså det er en vild forskelsbehandling, der er, det må jeg bare sige. Ja, det kan du have helt ret i. Der er jo også mangel på tandlæger, og der er mangel på tandplejere, fordi hvad gør man så på alle de klinikker, der vil ønske, de havde en tandplejer, men som bare ikke kan skaffe en? Man kan sige generelt, så synes jeg jo, at de her ydelsesbeskrivelser vi er lidt fastlåst i det, selvom at tandpleje har den UFB, men den kan man kun tage en gang om året. Så det vil sige, at hvis nu jeg tager den i forbindelse med en statusundersøgelse, og patienten kommer igen om 3 måneder, og jeg stadigvæk har behov for at bruge tid på at coache patienten, instruere, reinstruere, så må jeg ikke tage den en gang til. Og der må jeg jo heller ikke tage en EFB. Så på den måde er det jo den måde, de her ydelser er blevet sat op, der er forkert. Ja. Så jeg tror måske, vi skal kigge væk fra
der er forskelsbehandling, men mere at det generelt både for den med hensyn til tandlæges overenskomst og tandplejes overenskomst, at vi er låst i de her ydelsesbeskrivelser og kombinationer af ydelser. Ja, og bottom line er, at forebyggelsen bare ikke bliver prioriteret nok. Præcis, ja. Fordi man burde, som du også er inde på, gøre det hver eneste gang. Der er en, der skriver her, der blev nævnt meget om bløde tandbørster. Hvad er jeres holdning til elektriske tandbørster? Jamen, jeg er meget glad for eltandbørste. Jeg bruger selv eltandbørste, og den er jo god til patienter, som har nedsat motorikken, og især måske den ældre patientklientel, som kan have svært ved at lave de rigtige bevægelser. Så synes jeg jo, at eltandbørsten er fantastisk. Ja. Men dem, der har fin motorik, de kan godt oplæres i at bruge en manuel. Helt sikkert, men det tager tid. Jeg har nemlig for nyligt været på et 4-dages seminar for at lære at børste mine tænder helt rigtigt, og hvordan jeg kan lære det videre til mine patienter. Så 4 dage med teori selvfølgelig, og hands-on på at lære at børste. Ja, altså jeg var også på et minikursus, og det er det der iTop, vi snakker om, hvor vi også brugte en hel dag på at lære om tandbørstning og tandpleje, og så børstede tænder på os selv og hinanden i 2 timer, tror jeg. Og det var også, jeg har aldrig nogensinde haft så rene tænder. Det er også man kan jo stadig lære noget, selvom man det kan man, absolut, og det er sådan, at det er back to basic. Vi har så meget viden om, hvordan vi gør det, men gør vi det egentlig i praksis? Men jeg fik i hvert fald helt ondt i mit albu efter de 4 dage, for jeg skulle stå og børste hver dag i flere timer om dagen. Og det tager tid, men det er også en god, god måde at sætte sig ind i, hvordan patienter har det, når vi instruerer, og de selv skal gøre det derhjemme. Ja. Det er svært, og det tager tid. Så 5 minutter i tandplejestol og lære at børste tænder, det er ikke nok. Nej, det er fordi det er jo sindssygt vigtigt, fordi hvis det er det, der er 99% af det hjemmearbejdet, der betyder noget, og vi ikke bruger tid nok på det, præcis. Så moser vi bare rundt i det samme, og bliver ved med sådan at vedligeholde og reparere, og kommer aldrig sådan. Præcis. Vi rører i den samme gryde. Jeg ved med at røre den samme gryde hele tiden. Ikke? Ja. Så jeg synes helt klart, det har været en øjenåbner for mig, at fordybe mig mere i det, som jeg troede, jeg var god til. men jeg har fået sindssygt meget af det. Jeg har brugt mange af de fif, jeg har fået med til at få det over til patienter, fordi man nu har prøvet det på sig selv. Hvad hvis, som tandplejer, der er en, der spørger her, hvis jeg er ansat hos en tandlæge, skal der så oprettes et tandplejer ydernummer til den samme klinik? I princippet kan du godt, så skal du ansøge om dit eget ydernummer, så bliver du selvstændig tandplejer. Ja. Så er du ikke ansat hos en tandlæge, men så er du selvstændig tandplejer. Ja, og så må man jo så selv finde ud af på klinikken, hvordan man så arrangerer præcis. Den samarbejde, man har. Ja, nemlig. Nå, men så springer vi videre her. Hvad synes du ikke, vi gør godt nok i tandplejen i dag? Og hvordan kan vi gøre det bedre? Vi har jo selvfølgelig været lidt inde på det. Jeg vil sige, vi gør jo rigtig meget godt i mange år. Men det kan nogle gange undre mig, at vi så stadigvæk har så mange af den ældre befolkning, der har paradontitis. 40% er ret meget. Især når vi tænker på, at vi har så meget viden omkring, hvordan vi kan forebygge og være årsagen til de her tandsygdomme. Ordet var svært lige for mig. Ja, det var et engelsk ord, der poppede op i stedet for. Ja, men det er også mange. Så jeg synes måske, vi kunne reflektere lidt mere over den måde, vi gør tingene på, altid har gjort tingene på, den måde, vi plejer at gøre tingene på. Og som du også har nævnt tidligere, at kigge på de anbefalinger, der er nu. Er der stadigvæk evidens for det? Fordi der er jo, anbefaling siger jo tandtråd, men der er faktisk ikke meget evidens for, at det er effektivt. Så hvorfor anbefaler vi det? Kan det være derfor, at der er stadigvæk så mange procent af vores patienter, der har paradontitis? Ja.
Ja, og det der med, hvis vi leger, at det ligger i midten af den der tandplejepyramide, at, så skal vi altså lige have styr på basis først. Kan patienten Præcis. overhovedet finde ud af at bevæge tandbørsten godt nok, eller skal vi fokusere på noget helt andet? Skal patienten faktisk så instrueres i mellemrumsbørster i stedet for? Jeg synes, at vi kunne se lidt mere på de nuværende anbefalinger, der er, og kigge på evidensen bag. For der er kommet rigtig meget evidens bag. Altså evidensen for tandsråd har jo eksisteret siden helt tilbage i 2005, ikke, kan jeg forstå. Og stadigvæk indtil i dag, vi er jo snart i 23, og anbefalingen siger stadigvæk bare 2 gange om dagen og tandtråd. Ja, så vi prøver på min klinik ikke at bruge standardanbefalinger, men mere individuelt. Der bliver spurgt her, hvilken metode i tandbørstning anbefaler I jeres patienter? Det er BAS-metoden, jeg instruerer og anbefaler til mine patienter. Og hvad går den ud på lige hurtigt? Det er, at du har... Det er jo svært at sidde her og forklare, men det er derfor, man skal komme på et iTop-kursus. Du får så mange guldkorn med, som du troede, du kendte. Jeg blev også klogere, det vil jeg sige. Og jeg vil lige sige, at på det seminar, jeg var på i Zürich, der var vi 28, og der var både endodontist, tandlæge, nyuddannet tandlæge, og tandlægestuderende, tandplejere osv. med, og vi blev alle sammen, vi fik i hvert fald rimelig mange guldkorn med hjem, og blev overrasket over, hvor meget det ikke vidste. Så jeg tror, det er et undervurderet emne. Men i grundlæggende, så vidt jeg på det minikursus, jeg var på, så handler det om, at man skal børste med 45 grader ned mod tandkødet. Det er der bakterierne, de kan sidde og gemme sig. Ja, så det er banalt, men vi burde tage det til revision, om vi nu gør det rigtigt. Så står der her, apropos manglende opdatering af nieren, behandling af sygdomme i væv omkring tænder og tandimplantater. Ja, men jeg kan forstå, at det er noget, der har været NKR blev der rettet til. Ja, selvfølgelig. At der er blevet arbejdet på, men på grund af ressourcermangel, så er de gået lidt i stå med det. Så vi må håbe, at nu hvor der er kommet en ny regering, at der måske sker noget. Der kommer lidt mere ressourcer på den front. Det må vi håbe. I hvert fald. Ja, præcis. Ja. Hvad hedder det? Har du erfaring med waterfloss? Nej, det har jeg. Det må jeg ærligt indrømme sige. Det har jeg ikke. Jeg, som sagt, min motto er keep it simple. Før jeg introducerer mine patienter til mere fancy udstyr. Det kan man altid gøre, men hvis du har styr på basisen, så tror jeg også, det er nemmere at tilkoble og flere andre hjælpemidler på. Ja. Jeg tænker også, at den burde ligge i hvert fald i midten, eller måske endda oppe i toppen af den der tandplejepyramide. Som mange, ikke? Jo, måske i midten, tænker jeg. Det kan jo ikke sidestilles med en mellemrumsbørste, lad os sige det. Nej, det vil jeg ikke mene. Men jeg lover, jeg skal nok læse op på evidensen omkring det. Og vender tilbage. Der er professorer her. Nej, præcis. Det er klart. Men jeg er meget åben over for nye teknologier, og der sker jo så meget i vores branche, og det er jo det, der er det fantastiske. Men der skal også være noget evidens bag. Så jeg er meget åben, og jeg læser op på det og ser, om det er noget, der skal tages på prøve. Det ved jeg, du også har som sådan et ønske til alle, ikke? At vi har en måske lidt konservativ branche, men der sker altså også nogle nye ting sådan hele tiden, så det der med at følge med, ikke, i udviklingen. Præcis. Vi har rigtig god viden omkring tandsygdomme. Hvis vi kan kombinere det med den innovation, der sker i branchen, så er der gode udsigter for vores patienter. Og det er også derfor, jeg elsker min Airflow. Tilbage til den. Ja, du er en god ambassadør for den. Ja, altså jeg kendte til Airflow. Jeg arbejdede med Airflow og GBT'en, inden jeg blev SDA-trainer. Så det er ikke fordi, at jeg blev SDA-trainer først, og så eller ambassadør for det først. Og som sagt, afpustningen fungerer.
Men hvis vi kan gøre noget, der er bedre, der er mere effektivt, så synes jeg helt klart, at man skal være åben overfor. Og der er et spørgsmål, Christian, jeg tror det er mere til dig i virkeligheden. Om vi skal tage det nu eller bagefter, det må du lige finde ud af. Men hvad er iTop præcis? Hvad går det ud på? Jeg har aldrig hørt om det. Ja, altså det går egentlig ud på, at man dyrker rigtig meget hands-on træning af de enkelte produkttyper. Det vil sige mellemrumsbørster, tandbørster, tandtråd, eltandbørste, solobørste, fordi i bund og grund har vi alle sammen, de fleste i hvert fald, lært at børste tænder for vores forældre, og der er ikke altid nogen, der har sådan reelt set trænet det på skolen, om du er tandplejer eller tandlæge. Så det her, det er egentlig et systematisk setup, hvor du får trænet det, opbygget nogle teknikker. Der er den seneste forskning, der gennemgår, hvorfor gør vi det ene frem for det andet. Rigtig meget sparring med praktikere, fordi alle dem, der er instruktører, det er praktikere. Det er ikke nogen, der sidder bag en skærm hele året rundt. De er ude og lave behandlinger regelmæssigt. Og jeg tror på europæisk plan er vi i hvert fald over 30.000 på nuværende tidspunkt. Vi er nok nærmere tættere på 40.000, der har været igennem siden 2005. Men skriv endelig, så finder vi ud af, så skal jeg nok informere mere til dem, der har lyst til at høre mere. Christian, jeg kan jo også godt sende noget ud til alle dem, der i hvert fald har været med i dag. Der skal vi jo sende den webinaret ud bagefter. Og der kan jeg også godt sende noget med ud, hvis folk har lyst til at vide mere om det. Ja. Christian, må jeg supplere dig med hensyn til iTop? Der konceptet er jo at touch to teach, og det er, at du lærer, hvordan du... Altså, du skal håndgribeligt guide patienten. Nogle gange tager jeg patientens hånd og guider dem, hvordan de skal børste. Så det meget går ud på, at du ligesom er hands-on på patienten, og ikke bare formidle, og ikke bare informere, sådan gør du, men hvordan. Det er det samme som hvis nu, at du går til tager en lektion i at surfe. Altså, nu ved jeg ikke, hvordan I har det, men jeg har sindssygt dårlig balance. Hvis instruktøren siger til mig, at du skal bare finde balancen på surfbrættet, det er jo ret svært. Hver patient har jo forskellige... Jeg havde en ældre dame i går, som var 85. Jeg blev så overrasket, da jeg lavede talk to teach på hende. Hun havde sindssygt god motorik, og der blev jeg paf, for jeg tænkte, gud, det var ikke... Jeg havde forud tænkt, at okay, det måske skal jeg anbefale en elbørste her, men det gik faktisk rigtig godt. Så det er touch to teach, det er the deal. Det er sjovt, fordi der var også, lige på mit slide, der var også, efter klinikbesøget, der er det der hedder forgetting curve, og man glemmer mere hurtigere, hvis man bare får noget at vide. Men der går længere, man husker det bedre, hvis man så i hvert fald skriver det ned selv. Og så husker man det endnu bedre, hvis man så får det ned i kroppen. Ja. Men jeg har faktisk et rigtig godt eksempel, da jeg var på seminar, iTop-seminar i Zürich. En af foredragsholdere, hun lavede den her test, eller interaktionsleje med os. Hun havde foldet en origami af en elefant, så gav hun også hver et stykke papir, og så stod hun på scenen og sagde, nu skulle vi bare gøre, som hun sagde. Og jeg tror det tog hende 2 minutter, hun sagde, hvordan vi skulle folde det. Vi var 28 deltagere, kan du så forestille dig, hvordan vores elefanter så ud? Det var 28 forskellige elefanter. Og hvis du så konverterer det over til, når du instruerer patienter, det er rigtig meget info patienter får, så skal du bare se, og så skal du gøre det, og så skal du gøre det, og forvente, at de så kommer hjem og gør det samme, og korrekt. Det er umuligt. Det er en umulig opgave for patienter. Så det er i hvert fald noget, jeg har reflekteret meget over, og også været mere tålmodig med mine patienter, og ikke forventer, at de bare kan det. Men hvis du kan få dem lige lidt højere op på den der udviklingstrappe, eller hvad vi skal kalde det. Nemlig et step ad gang, ikke også? Så ja, det har været en eye-opener, helt klart. Ja. Men også det med, at det er faktisk ret banalt. Altså det er back to basic. Og det er det, jeg synes, at... Det er ikke rocket science, det her. Det er overhovedet ikke rocket science, men jeg synes stadigvæk, det er undervurderet. Undervurderet science.
Jamen, det er mega undervurderet. Jeg glæder mig helt vildt meget til, at forskerne de bliver klogere. Der er jo et stort forskningsprojekt i gang, der hedder Plan Perio med, som er i gang med at finde ud af, hvordan den orale tilstand hænger sammen med forskellige sygdomme i kroppen. Og det bliver mega spændende. Og på den måde, vi bliver jo klogere hele tiden, men en ting er, at man har viden, og en anden ting er, at man rent faktisk får det implementeret. Præcis. Ja. Der kan være lang vej. Der kan være lang vej, ja. Nemlig. Der er en, der spørger her, Tui, ved du, hvor mange procent, der bruger Airflow/EMS GBT-protokol i Danmark? Jeg ved ikke, hvor mange der er i de andre lande, men i Danmark er der 5 certificerede klinikker, der kører efter GBT-protokol. Ja, det var jo ikke så mange. Nej, vi er nummer 5. Så ja, men i udlandet er det rigtigt. I Danmark, ja, jeg er sikker på, at det nok skal komme. Og det vil være ærgerligt, hvis det ikke sker, fordi det er the golden standard i min optik. Ja. Men i udlandet er det meget, meget, meget udbredt. Det er implementeret på rigtig mange universiteter. Jamen, der står her, at hun ved, at det er stort i Sverige og meget stort i England. Ja, men det er meget stort i udlandet, så jeg har faktisk lige fået tal på det, som jeg ikke kan huske uden af her, hvor mange certificerede klinikker der er i verden. Der er en, der skriver her, udbyder CuraProx Probe Prime, som måler approximalrummene. Det var det, vi brugte med de der forskellige farver, ikke også? Ja, det har vi. Både i de mindste mellemrum, men også i det, vi kalder vores PA-serie. Så det har vi. Der kan man bare skrive til info@curaden, så skal vi nok hjælpe med. Må jeg supplere, Christian? Ja. Jeg vil anbefale virkelig af hele mit hjerte, at man tager på et iTop-kursus, inden man bruger sådan en CuraProx Probe. Og det er simpelthen for at gøre det rigtigt. Det er ikke bare lige. Jeg blev i hvert fald overrasket over hvor forskellige ens mellemrum de er, og hvad der skal til egentlig, og hvordan kan man så man ikke skal bruge 5 forskellige størrelser mellemrumsbørster, men så kan man sådan ligesom nøjes med at bruge 2, måske en til fronten og en til siden, eller at man bliver klar over, hvad det skal bruges, så jeg gør det ordentligt. Præcis. Der er flere, der siger meget gerne viden om iTop. Altså jeg tænker, at I kan jo godt sætte ting ind i chatten, men ellers så skal jeg nok få det hele indsamlet og sende det ud bagefter, sammen med det optagede webinar. Ja. Og der er viden om iTop. Bruger du PerioFlow, Tue? Ja, det gør jeg. Er det en del af GBT? Det er en del af GBT, ja. PerioFlow, det er til at fjerne biofilm i patologisk posture. Det gør jeg. Goodie. Nå, vi haster videre her. Tandplejens rolle om 5 år. Hvad kan vi selv gøre, for at vi bevæger os i den rigtige retning? Jeg har tit tænkt på, at jeg er faktisk ret glad for, at jeg er i en profession, hvor vi ikke er ved at udgå eller uddø, men hvor vi faktisk har selv meget indflydelse. Og jeg ser jo, jeg er en meget stolt tandplejer, som I kan høre. Jeg ser os som frontkæmper for tandsundheden. Forebyggelse bliver mere og mere en større og større trend. Så jeg er sikker på, at vi kan være med til at reshape tandsundhedens status, som det er nu. Ja, vi var jo også på Europerio-konference her i foråret, hvor at alle de store kanoner inden for parodontologien, de også snakker om, at vi bliver simpelthen nødt til at gøre gingivitisk sexet på en eller anden måde. Altså det her det midterste kompleks, hvor vi stadig kan nå at omvende processen, ikke? Ja. At vi bliver nødt til at gøre det fedt og tale om forebyggelse, og gøre det spændende og gøre det attraktivt, og også for patienterne især, ikke? De skal jo vide, hvad det er. Det skal ikke bare, man skal ikke bare finde sig i det. Men der er også meget tankevækkende, det du havde tidligere i dit slide, at ja, selvom vi taler meget om forebyggelse, men der er faktisk kun 3%, der egentlig er blevet prioriteret, ikke også? Altså, så vi har lang vej, og det er også derfor, jeg tror på, at tandpleje har en meget vigtig rolle i den proces. Ja.
Så jeg håber, at vores arbejde bliver endnu mere anerkendt, og også at vores udvikling bliver anerkendt. Altså vores tandplejeudvikling. Ja. Vores arbejde og vores, hvad der hører til, vores udstyr. Det vi har behov for at kunne give et godt stykke arbejde, bliver anerkendt. Og det er jo hele teamet på klinikken. Nemlig, fordi at der sker rigtig meget på tandlægens del. Altså der er laser, og der er det fedeste og nyeste udstyr, men det er der også kommet lidt på tandplejer. Og der håber jeg, at klinikker er lidt mere åbne omkring, at det kan gøre en kæmpe forskel, hvis man investerer i de nyeste udstyr til tandplejer. I min optik hænger det jo ikke sammen, hvis man er en moderne klinik, der investerer i en lækker XO-stol til 500.000, og så når tandplejer kommer og spørger om nye instrumenter, skarpe instrumenter og ny teknologi til at lave de profylaktiske behandlinger, at man synes, det er dyrt. Så der synes jeg, at jeg håber, at man i fremtiden, at vi tandplejer kan blive mere anerkendt på det punkt også. Ja, men helt enig. Det er jo også derfor, vi holder det her webinar, kan man sige. Ja. Nå, vi skal lige runde de første og største myter omkring karisk gingivitis og parodontitis, du møder hos dine patienter. Måske endda også hos nogle tandplejere. Har du gjort dig nogle tanker om det? Ja, altså det er typisk til den patient, du nævnte tidligere, Christian, som har brugt eller har samlet på alle hendes regninger siden, tandlægeregning siden 1981, så har hun brugt 500.000 på sine tænder. Og hun sagde til mig, at hendes mor havde også dårlige tænder. Hendes bror havde også dårlige tænder. Så det er derfor, at det ligger lidt i familien. Så det er nok den største myte hos patienter, vil jeg sige. Det er det samme som at sige, at min mor og far har en svag krop, og jeg har en svag krop. Så kan man ikke træne sig stærkere, gøre sig stærkere. For nogen kan det tage længere tid, men det kan godt lade sig gøre. Så rådigheden har noget at sige, men det er ikke alt. Men det der med at give patienten ansvaret tilbage. Ja, præcis. Så det er nok den største myte hos patienter, jeg tit hører. Er det så også, gælder det så også hos tandplejere? Er det også det? Hos tandplejere, der er det nok mere over i det med tandtråden. Ja. at man anbefaler tandtråd. Ja. Ja, I'm sorry to say. Jeg ved, det lyder ret kontroversielt, men der er evidens for det. Der er altså ikke særlig meget, det er ikke så effektivt. Og det er også svært at bruge, ikke? I øvrigt. Teknikken er sindssygt svært, hvis man gør det rigtigt. Selv for en professionel. Så, ja, det kan jeg stemme med i. Jeg skulle også lige have justeret nogle greb. Ja, der er jo selvfølgelig mange, og jeg ved ikke, om mine kollegaer her har nogen, de også hører, men det er nok de to, jeg har tænkt over. Ja. Vi har 3 spørgsmål tilbage, og jeg ved godt, det er sent, men webinaret bliver jo optaget, og det er dejligt, at der stadig er så mange, der følger med. Så vi tager lige det sidste med, fordi det er jo mega spændende, det her. Mm-hmm. Så Tue, vi har talt lidt om, ikke fordi du skal nævne nogle specielle patientcases, men kan du huske nogen, hvor at det gik særlig godt med det forebyggende arbejde? Jeg vil sige, at på min klinik nu her, der har vi jo implementeret GBT og ITOP, altså Talk to Teach, og de 2 strategier virker ret godt og er blevet taget sindssygt godt imod. Jeg får gode feedback tilbage, og når patienter kommer tilbage til mundhygiejnekontrol, eller hvis jeg har lavet en PUD, og hvis det er på en PA-patient, og jeg har lavet en PUD, og har lavet en UFB eller IFB, og de kommer tilbage til en udvidet tandrensning og tandrodsrensninger, så er det tydeligt at se en forskel. Der kan nogle gange gå en uge eller 2, hvis det ikke passer ind i patientens kalender. Ja. Og allerede på den korte tid kan man se en forskel på blødning og plakprocenten. Du oplever simpelthen en tydelig klinisk forbedring? Helt sikkert. Ja. Helt sikkert. Men også en god compliance fra patienter. Jeg tror, det som jeg tit
oplever nu her på min egen klinik, det er, at folk får lidt en aha-oplevelse. At de ikke hører det her med, du skal børste bedre, eller bruge tandtråd bedre. Fordi det er ikke det, jeg anbefaler. Jeg siger ikke, de skal gøre det bedre, men jeg ser, hvordan de gør. Ja. Jeg ser, hvordan de gør først, og så justerer vi den derfra. Og det er også det, der er hele ideen med Talks to Teach, at man også skal stille flere HV-spørgsmål. Hvordan gør du? Kan du vise mig det? Eller hvorfor, hvad gør du? Hvordan, hvor tit? Altså, du ved, spørg ind til vaner. Jeg synes, at vaner og adfærd er også et emne, der ligger mig tæt, for jeg synes, det er ret undervurderet i vores branche. Men det er mega vigtigt, og vi får heller ikke særlig meget uddannelse i det. Nej, præcis. Men jeg synes, der er en kæmpe relation omkring adfærd og vaner i relation til tandsundhed og hjemtandpleje. Altså vores hverdag er jo fyldt med vaner, og det tager tid. Hvis nu jeg har prøvet at ændre på en vane, det tager tid. Og man skal, der synes jeg, det er vigtigt, at man skal kunne vide, eller have nogle redskaber i en tandpleje-redskabskasse, for at kunne coache patienten. Præcis. Ja, og det skriver du også, Michelle, ligesom når patienten opdager, hvor seriøst man tager den individuelle profylakse og instruktion, så vil man også opleve, at patienten får en større indre motivation for den gode hjemmetandplejevane. Præcis. Så EFB'en for mig, og UFB'en handler ikke kun om, hvordan du, selvfølgelig en stor del af det, at få lære patienten den rigtige teknik, men kan ændre adfærd og vane. Så til det vil jeg anbefale alle sundhedsprofessionelle at læse den bog, der hedder Atomvaner af James Clear. Den kan jeg også anbefale. Atomic Habits. Det er godt. Ja. Og en anden, som også er rigtig god, er Jytte fra Marketing er gået for i dag. Den har virkelig været en øjenåbner for mig. og det synes jeg, at det har virkelig hjulpet mig i den rolle, jeg er i, at være patientens coach og være patientens personlige tandplejer. Det kan jeg godt lide. Ja. Der står her, vi drøfter meget Vi drøfter meget softpicks versus incidentalbørster. Hvad er din holdning? Softpicks plejer jeg at sige til mine patienter, at det er godt til at fjerne madrester. Evidensen for at fjerne bakteriebelægning er meget svag. Så der er helt klart mine anbefalinger af ED-børster. Det er en blød tandstik. Altså softpicks, ikke? Jo. Blød tandstik. Og så er der også nogen, der kalder softpicks for ED-børster, og det kan jeg godt blive lidt forvirret over. Fordi det er jo selvfølgelig ikke en ED-børste. Det er bare en blød plastik tandstikker. Ja. Så hvis du vil lave evidensbaseret behandling, så er det ED-børste. Og til det vil jeg lige sige, at det er også vigtigt at kende de forskellige ED-børster, der findes ude på markedet. Fordi hvis nu, at man tager på klinikken i morgen og har en gingivitis-patient og tager en ligegyldig brand af ED-børster, så ved jeg, at det kommer ikke til at fungere for jer. Altså mit favoritmærker er Curaprox med hensyn til ED-børster, og det er der flere grunde til. Det snakker vi også meget om på iTop. Ja, nemlig. Og det er ikke fordi, at Curaprox ED-børster har utrolig tynde hår, og ståltråden er fleksibel, og det er lavet af kirurgisk stål. Og hårene på ED-børster er lange nok til, at det har en effekt. Jeg synes, det er lidt tankevækkende, at vi anbefaler rigtig meget blød tandbørste, men vi tænker måske ikke så meget over, hvad vi anbefaler til, mellemrumsbørste. Altså, der er jo meget forskel på, om du bruger en hård kost til at feje i hjørnet med, eller om du bruger en blød kost, ikke? Så hvorfor ikke bruge en blød ED-børste til mellemrum også? Tui, vil du anbefale en incidentalbørste til børn og unge med sunde, intakte papiller? Hvis de er sunde og ikke har gingivitis, så er det vel ikke nødvendigt. Men som forebyggelse, ja, og det gør jeg, fordi at jeg ved, der findes de her bløde incidentalbørster, som ikke laver traumer på papiller, hvis man gør det rigtigt. Og det vil jeg virkelig pointere, hvis man lærer at instruere det rigtigt og gøre det rigtigt. Ja.
og ved, hvad for et mærke, der virker til, der har de interdentalbørster, der virker til børneklientpatienter, og hvad for nogle mærker, der har ED-børster, der virker til gingivitis-patienter. For det er ikke alle ED-børster, der kan bruges på alle patienter. Så min anbefaling er, kom med til et iTop-kursus, og så køb nogle af de her interdentalbørster selv, og prøve dem. Fordi det er den eneste måde, du ligesom ved, hvordan det føles på dig, når du har den rigtige teknik, at du kan overføre det over til dine patienter. Ja. Vi når jo heller ikke i dybde med alt det, man jo selvfølgelig lærer på de forskellige iTop-kurser, men vi når i hvert fald at tale om det, så man kan se, hvor meget man går i dybden, altså hvor meget der bliver nørdet, simpelthen. Og det er egentlig meget fedt, når man selv er sådan en tandnørd. Ja, præcis. Næste sidste spørgsmål, og klokken er mange, så keep it short. Hvis du nu skulle komme med et ønske til politikerne omkring tandplejen i Danmark, hvad skulle det så være? Politik, ja, det er jo det er et svært emne, men hvis jeg skulle komme med et ønske, det er, at munden skal være en mere integreret del af kroppen, således at flere sundhedspersoner kender til tandsundheden og tandsygdomme, og på den måde kan vi arbejde meget mere tværfagligt og have en bedre forståelse for vigtigheden af den indgang til resten af kroppen. Ja. Så det er nok mit ønske. Den er jeg helt enig med. Sidste spørgsmål, Tui. Hvis du som tandplejer skulle give et godt tip til tandlæger, hvad skulle det så være? Hvad skulle det være til andre tandplejere? Ja, jamen til tandlæger. Jeg vil sige, at udvikling, synes jeg, er fedest i et team. Det vil sige, at udvikling er jo sjovest og bedst, når man har nogen at dele det med. Så hvis det kun er tandlægedel, der bliver udviklet rigtig meget og investeret i, så er det jo lidt synd, at fundamentet ikke følger med. Forstået på den måde, at tandplejernes del måske ikke bliver vægtet lige så meget. For jeg hører stadig rigtig mange af mine kolleger derude, der kæmper for at få ordentlige instrumenter. Og jeg ved, der er flere tandplejere, mine kolleger derude, der ønsker sig en Airflow Prophylaxis Master. Men begrundelsen for afslag, det er, at det er for dyrt. Og det synes jeg jo er ærgerligt. Sammenlignet med andre udstyr på klinikken, så er det jo, måske skal man vende det på den måde, hvad kan dine medarbejdere, dine tandplejere og patienter få ud af det, frem for at man ser det måske fra tandlægens perspektiv, hvad får en tandlæge ud af det. Det du får, det er et godt fundament, du kan arbejde at lave de lækre behandlinger på. Ja, men det er svært at bygge tag på et hus, hvis fundamentet det er ved at kranglere. Præcis. Så jeg ved, der er mange af mine kolleger derude, der er meget initiativrigt og efteruddannet sig rigtig meget og er nysgerrige. Så vil jeg sige et godt tip til tandlæger. Siger ja til dem, de ting, de kommer med, og være lidt mere åben over for de tiltag, de kæmper for. Og hvis du har en, der har for travlt, der måske ikke har tid til at komme på efteruddannelse og til at udvikle sig, så prik dem på skulderen og sige, vi gør det her rigtig godt, hvordan kan vi forbedre din arbejdsdel og arbejdsområde? Det kunne være mega fedt, hvis man kunne udvikle et team på den måde, som et team. Ja, det der er jo en masse efteruddannelsestimer, man kan tage, og så er der en masse interessetimer, man kan bruge, ikke? Det er jo, helt sikkert. Vi har også snakket om, at det er nærmest en hobby, en livsstil for mange. Ja, præcis. Der er meget, gratis viden derude på nettet. Jeg kan ikke forestille mig, at jeg er tandplejer i en anden tid, fordi at der er så meget viden, vi kan søge om og få inspiration til. Så og jeg ved, det tager tid, men det er godt givet ud. Det er godt givet ud for både patienter, men også for ens egen glæde, ikke? Jo, arbejdsglæde. Den er sgu vigtig. Tui, Christian, vi er kommet til det sidste slide, og undskyld til jer alle sammen. Og der er stadig 25, der er med, det er jo fantastisk. Men, det blev lige lidt længere, end vi havde troet, men omvendt så var det også en fed snak, vi fik.
og kunne gå lidt mere i dybden, og selvom det er sådan en torsdag aften her. Altså, vi er jo bare sindssygt glade for, at der var så mange, der havde lyst til at være med, både live og også få webinaret tilsendt bagefter. Vi har sat vores forskellige sådan, ønsker ind her til sidst til jer. Christian, jeg ved ikke, om du vil lave en kort afrunding? Jo, det er jo egentlig bare, at nu siger jeg ja. I skal ikke være blege for at tage styring med jeres patienter, og tage den dialog og sige, jamen, du kan vælge 2 veje. Altså, der er det, som jeg selv vil anbefale, og selv vil bruge, og så er der det, du måske bruger i dag. Og så fortælle dem, jamen, nu har jeg jo set tallene, det er måske 25 øre til forskel, eller 50 øre til forskel, for bare at få dem et step op i pyramiden. Hvis du vil op bare på midterstadiet, så er det måske 1 krone ekstra, de skal bruge om dagen på forebyggelse. Og prøv at huske nogle af de tal der, fordi det er sådan, det virker meget overbevisende, når man lige siger, det er 1 krone mere om dagen. Det er noget, patienter hører, og det er det, de husker. Og så er selvfølgelig iTop, og der skal vi nok sende noget mere information ud, ellers så skriv til mig. Så skal jeg nok informere om de næste kurser, og hvad det indebærer, og meget mere om, hvad man kan lære ved det. Ja, og Tue og vi skal jo selvfølgelig nok også være behjælpelige med at formidle til dem, der gerne vil vide mere. Ja. Vil du sige nogle afsluttende bemærkninger? Jeg vil sige, at jeg ved, at Anna-Mette vil dele den her tanker med mig, det er, at man kan også lære rigtig meget ved at komme ud og kigge en anden over skulderen. Nogle gange bliver man bekræftet i det, man gør, er egentlig rigtig godt, og man er på rette vej, og andre gange er der nogle ting, man kan tage med hjem og lære af. Så hvis der er nogen, der har lyst til at er nysgerrige omkring, hvordan jeg arbejder på min klinik, så er I velkommen til at kontakte mig inde i min Facebook-gruppe, eller på Messenger, på Instagram, hvis I har lyst til at komme ud og se, hvordan jeg får implementeret GBT og iTop, Talk to Teach strategier i min behandling. Det kan være, at jeg skal komme ud en dag. Og du er altid velkommen. Og få en behandling også. Ja, iTop har du helt styr på. Talk to Teach har du helt styr på. Nej, den har jeg ikke endnu. Det var i hvert fald rart at prøve, da jeg prøvede den der behandling af din kollega. Så det var en ren wellness-oplevelse. Det er godt. Hvad hedder det? Og jeg har sidste afrundende bemærkninger. Det er, I følger sikkert de fleste af jer allerede med på mit nyhedsbrev. Jeg prøver at sende ud så godt jeg kan. Der ligger en del guld og venter på at blive sendt ud. Så tilmeld jer på min hjemmeside annemettestovgaard.dk. Så sender jeg alt det ud, jeg kan til jer. Og så er I ellers velkomne til at følge med på LinkedIn, hvor jeg skriver en del, og så også på Insta, hvor jeg også deler nogle flere hverdagsting. Og ja, med de ord, så kontakt os. Lad os holde kontakten. Sig til, hvis der er et eller andet, I gerne vil tale om, eller vide mere om. Det er mega fedt, og som Tue siger, også hendes fællesskab, det handler om et fællesskab. Altså, vi er et team, og det skal vi også opføre os som. Så ja, jeg vil gerne stå for vidensdeling og skabe den platform, og jeg er mega glad for, at både Tue og Christian, I vil være med til at have den her vigtige samtale. Det kan være, at vi skal gøre det igen en dag, det ved man ikke. Men i hvert fald så vil jeg bare sige tusind tak for i dag.